I sidste episode af Rejsetossernes eventyr var vi på Fraser Island med vores campervan Dory, hvor vi så smukke søer, strandede skibsvrag, vilde dingoer, grinende fugle og sand og atter sand. Dory klarede hele turen, og alt var godt. Efter Fraser Island gik turen videre op af Australiens østkyst. Vi lagde blandt andet vejen forbi den gamle by Maryborough, hvor vi mødte Mary Poppins, som holdt os tilbage for rødt, og nær Hervey Bay stødte vi ind i en dansk kirkegård kaldet Aalborg, inden vi fik, hvad vi kunne drikke i Bundaberg, og inden turen gik videre til Agnes Water. Derude i havet ligger Mads og nyder den sidste dag, han kan surfe. Her på østkysten. Vi er nemlig i Agnes Water, og det er den nordligste strand på østkysten for surfing. Herefter så er der hajer og dødelige jellyfish, som vil gå i dig. Det er ikke godt at surfe herefter. Når der er saltvandsproblemer. Så men nu er det tid til, at jeg skal have ham op. Han har ligget derude og plasket hele formiddagen. Og han gjorde det også i går. Se, nu kommer han op. Han er blevet så dygtig. Han kan ikke stoppe af sig selv. Og det er frokosttid, og jeg ved, at han er sulten. Hej. Mads kunne slet ikke få nok af surfing, så vi blev faktisk nødt til at blive endnu en dag. Og så var det altså også slut. Har du fået nok? Nej. Hvad? Ærgerligt trist. Nu er der ingen surfing til Mads mere, før vi rammer vestkysten. Til gengæld tog vi videre herfra til en destination, jeg havde glædet mig til. Dory har bragt os op i en nationalpark, som jeg ikke kan udtale navnet på. Og her, i denne nationalpark, der er der en flod. Og i den flod, der gemmer der sig nogle rigtig spændende dyr. Kan I se, hvad der laver bobler? Det er et næbdyr. Den kommer op lige om lidt. Tada! Yongala National Park er hjemsted for det australske næbdyr, og hver dag flokkes turister hertil for at få et glimt af dette forunderlige væsen. Mads og jeg gjorde det til vores mission at spotte så mange som muligt, og vi var rigtig heldige, for vi så rigtig mange. Nu får han komme op lige om lidt. Næbdyret er en blanding mellem krybdyr og pattedyr. Det har gift som slanger, lægger æg som fugle, har pels som oddere og giver mælk til sine unger. Og ja, så har det et næb. De indfødte aborigines har forklaret næbdyrets opståen som et kærlighedsforhold mellem en elskovssyg vandrotte og en and. Hvem ved? Måske har de ret. Vil du se næbdyr i deres naturlige habitat, ja, så er Yongala National Park stedet. Det var vores bedste tip for denne meget korte episode, som nu lakker mod enden. Indtil nu har vi lagt over 3.000 km bag os og besøgt utallige steder. Og på trods af det har vi ikke set, hvad der svarer til et frimærke af Australien endnu. Det betyder, at vi har en masse godt i vente, og i næste episode tager vi jer med på en spontan bådtur til The Whitsunday Islands med 6 gave tyskere. Bysbøtter! Det var det. Husk at like og subscribe. Følg Rejsetosserne på Instagram og på rejsetosser.dk.